Denne video er bragt i samarbejde med iPhoneoplader.dk, Danmarks billigste opladere. Hej så alle sammen, velkommen til endnu en video og til endnu en ny serie. Eller jeg ved ikke, om man kan kalde det en serie. Men det er i hvert fald nogle videoer, som omhandler nogle gamle videoer. Det giver ingen mening. Men i hvert fald, jeg har fået adgang til nogle af mine gamle videoer. Også nogle af dem, som ikke er kommet ud på YouTube. Og jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at kigge tilbage på nogle af dem. Så det er egentlig det, som de her videoer kommer til at handle om. Det er egentlig bare at kigge tilbage på nogle af de gamle videoer. Også for at se, hvordan jeg udviklede mig. Altså både sådan rent fysisk og psykisk og så videre. Men også bare sådan rent kvalitetsmæssigt med videoer. Fordi at i mange af de her videoer, der kan man virkelig godt se, at det ligesom er begyndelsen for mig inden for at lave videoer og sådan noget. Men jeg håber alligevel, at I vil nyde det og finde det rigtig, rigtig underholdende. Og i det her første afsnit, altså også i den her video, da vil jeg kaste et blik på en gammel, kompakt lortebærbar. Det var en sådan lidt sjov reklame, jeg ville prøve at lave. Den her video, den er tilbage fra, jeg tror det er maj måned 2009. Den er i hvert fald derfra, faktisk omkring 5 år siden. Det passer vel meget godt. Men i hvert fald, hvor jeg havde den her computer, og hvor jeg simpelthen bare ville lave en masse sjov ud af det. Så den kommer her. Nyd den. I computerverden prøver alle andre computer at lave noget af det mest ringe stykke hardware og software. Windows Vista. Glem det. Windows 7. Glem det. Intel Core 2 Duo. 2 GHz. Glem det. 250 GB RAM. Ha! Må da være vanvittig, mand. Og webcam. Hvad skal vi med det? I den her verden er der kun én computer, der kan det hele og er den bedste. Og denne computer er denne her Compaq Presario 1200 supercomputeren over dem alle sammen. Den her computer er udstyret med en hele 12 tommer stor skærm. Det er virkelig, virkelig, virkelig stort. Den er udstyret med et virkelig fantastisk keyboard, som er langt bedre end alle andre. De andre, det er nærmest som at finde noget, der er sparket og trammet på og brækket på lossepladsen. Det her, det er som at røre ved silke. Det er som at røre ved guld. Det er som at røre ved diamanter, når du taster med det. Det er fantastisk. Hver evig eneste gang. Touchpadden, den er så smart, at du bare kan scrolle op og ned. Og de her klik, de er nærmest som at klikke rigtigt. Det er, man har en rigtig god fornemmelse. Prøv lige at høre. Det er rigtigt. Det er fedt. Det er rigtig, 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 rigtig fedt. Så har den en ordentlig blazer, som virkelig larmer meget. Så har du i hvert fald en risiko for ikke så nemt at kunne slippe for at blive døv. Altså det er virkelig godt. Så ved du fandme, det virker, det virker, det virker. Det er altid en god. De der, der bare prøver at være sådan, at nu dæmper de sig lidt. De skal til at stramme op, det holder ikke. Og så kan du altså også bruge den som blæser, hvis du nu sveder på en sommerdag. Se, det er smart. Det er noget, vi kan bruge til noget. Compaq Presario 1200 er udstyret med det helt vilde, fantastiske Windows Millennium Edition. Windows Millennium Edition! Windows Millennium Edition! Nu slipper vi for alt det der værre idiot noget af Windows XP og Vista af Windows 7. Drop det! Vi gider det ikke! Windows Millennium er det bedste. Også fordi, at så har du en ny, forbedret åbningstid. Og så slipper du da i øvrigt også for at installere nogle rigtig lorte programmer.
Højttalerne er helt vildt fantastiske. De kan nok måle sig med nogle af de lidt dårligere mobiltelefoner, men altså, de lyder også som en koncertsal. Det er det jo ikke en koncertsal, det er jo en computer. Tænk lige over det. Som en ekstra bonus, så vejer den selvfølgelig kun 5-6 kilo, mand. Så kan du virkelig få motion, når du slæber den med dig. Det er virkelig den sundhedscomputer, vi har med at gøre her. Den her, der slæber du for alt muligt fancy webcam. Så køb dog et kamera, hvis du vil have et kamera på din computer. Drop det, vi gider det simpelthen. Men der er ikke nogen mikrofon. Hvad skal vi med en mikrofon? Det der, det er sgu da ikke en telefon, vel? Tænk lige over det. Så har den altså også et almindeligt CD-drev. Og hvad skal vi med? Blu-ray, HD, DVD, DVD. Det er simpelthen så pivringen, for det har kun været på markedet i så kort tid. Det her, det er noget, der har været på et stykke tid. Og i den forbindelse skal vi understrege, at den har det helt fantastiske diskettedrev. Se, det er noget, vi kender. Slut med alt det der fancy. Her, der er det virkelig sådan, som computeren skal være. Ikke alt det der ekstra. Det ekstra er bare med til at gøre det til et marked af en computer. Det er så skøjet ringen alligevel. De kan alligevel ikke finde ud af at gøre det. Det kan de her. Køb den med det samme.